Jeg har intet filmet i dag. Jeg har hentet Freja. Jeg har haft ting at filme. Men jeg har bare ikke lige givet. Så nu får I lov til at se mig pakke Frejas klapvogn ned i min bedsteforældres bil. Og det er bare det, I får lov til at se for i dag. Så I kan bare klikke væk, hvis I ikke vil se det. Jeg ved ikke, hvor nemt det er. Jeg har gjort det en gang før. Det var easy. Easy. Overhovedet ikke hårdt. Når man laver en mekanisme, der bruger to hænder til at rive noget ud, så skal man ikke også have en ekstra tingest, der skal rives ned sådan her. Så man river ud, så skulle det bare være det. Men her, der skulle jeg lige have min finger med. Det var sikkert en nemmere måde at gøre det på, men det var så sådan her, det blev gjort. Så er vi klar til i morgen i hvert fald. Og lige hurtigt. Min dag er gået på at hente Freja. Efter at hente hende, så vi legede. Og så vi pyntet op, skulle jeg sige, vi har sat op til, at vi får gæster i morgen hjemme med min mor, og det er det. Så skal vi, jeg ved faktisk ikke, hvor det er, vi skal hen i morgen. Vi skal bare til Jylland eller et eller andet sted, mener jeg der. Jylland er heller ikke særlig stort, men jeg vil lige slutte af med, at I får lov til at se den her soltingest. Er den ikke bare smuk? Vi ses i morgen, ikke? Nyd himlen. Lige noget maleri. Hvor jeg var en god kunstner, eller sådan noget. Ja, okay. Vi ses i morgen. Hej, hej.